Sådan her. Godt. Jamen, jeg tænker tilbage på tiden før gymnasiet som en god tid. Masser af fritid. Masser af tid til alle de ting, man gik og havde lyst til. Jeg tog ikke skolen, der var ikke så meget, den tog ikke så meget tid. Jeg lavede næsten aldrig lektier. Dem kunne jeg lave, dem kunne jeg lave i skolen. Nu, efter jeg startede på gymnasiet, så er al min fritid sådan bare væk. Jeg har ingen venner. Jeg har ikke fået nogen venner. Klassen den er sådan lidt. Folk sagde til mig, det er nu du bliver af din klassekammerat. Nu møder du nogen på dit eget niveau. Det er nu du skal tænke på, at din karakter vil falde. Altså, det bliver en del sværere. Ja, så er jeg så startet på gymnasiet. Og karaktererne, de er ikke faldet. Jeg fik godt nok 4 i mundtlig engelsk, men det ved jeg heller ikke hvorfor. Altså, resten af mine karakterer, de er næsten steget. Og det der med at blive udfordret, det er sgu ikke blevet særlig meget sværere. Mine klassekammerater, dem får jeg i hvert fald meget udfordring fra. Jeg har faktisk begyndt at finde nogle andre ting at lave i timerne. Jeg spiller ting som Sims. Jeg har fået lavet mig en ret god familie der. Jeg sidder også og bruger meget tid på 9gag. FM har jeg også lige prøvet, men det var ikke så meget mig. Så bruger jeg også meget tid på bare at sidde og ryste på hovedet af alle de åndssvage spørgsmål, der bliver stillet fra klassekammeraterne. Ja. Altså, lyder det selvfølgelig ikke. De snakker meget normalt, men alligevel. Men det er jo også selvfølgelig, der er nogle fordele ved det også. Du sætter pris på de mindre ting. Sådan nogle ting som at varme gulerodsboller i kantinen. Du finder en halv Mountain Dew ude på gangen. Jamen altså, alle sådan nogle små ting. Ja, som at få en sms. Nå, det var så ikke en sms, det var bare en mail. Altså, måske skulle jeg bare prøve at flytte klasse. Det virkede jo for Mads.